Meditation med fokus på dit hjerte og din vejrtrækning. Find ind i en god siddende stilling eller liggende, hvad du føler, at der kunne passe dig bedst lige nu. Mærk så, at du ligger eller sidder behageligt. Spænder af i hele kroppen, område for område. På din næste indånding, så forlænger du en lille smule op igennem ryggen, op til toppen af rygsøjlen, op til kraniekanten, hele vejen op til toppen af kronen af dit hoved. Og på din udånding, så spænder du af i dine skuldre og i dine arme. Mærk, om dine arme er placeret godt, så du slapper af i armene. Lad hænderne hvile på dine knæ eller på din lår. Lad håndfladerne vende nedad eller opad imod loftet. Lad din vejrtrækning søge ind igennem næsen og ud igennem næsen. Blidt og roligt. Se om du det næste stykke tid kan ligge eller sidde fuldstændig uden at bevæge dig. Lad roen finde ind i kroppen, område for område. Mens du for hver udånding du gør, giver slip på sidste spændinger, der måtte være i kroppen. Eller bare slapper af for at give slip og give dig hen til dig selv, til nuet, for den næste tid. Så mærk, at du stille og roligt kan give slip på rummet omkring dig. Lad din opmærksomhed vende sig en lille smule længere indad imod din indre områder i kroppen. Lad kroppen blive en anelse tungere for hver gang, du ånder ud. Mærk, at du spænder af i dit hoved, i dine skuldre, i dine arme. Mærk kontakten med underlaget, uanset om du er siddende eller liggende. Vejrtrækningen bliver en anelse dybere, men uden at skulle forcere noget eller kontrollere din vejrtrækning. Prøv at se, om du kan slappe lidt mere af din vejrtrækning, som gør den en smule tungere. Og så se, om du kan lade din opmærksomhed trække sig en lille smule udad igen. Udad imod rummet. Fornem lydene omkring dig. Både dem, der er tæt på dig, og dem, der er længere væk. Træk så opmærksomheden tilbage indad mod kroppen igen. Observer din vejrtrækning uden at ændre på noget eller uden at hænge fast ved noget. Bare registrer. Hvad lægger du mest mærke til lige nu? Bliv så ved din vejrtrækning, mens du mærker, at den bevæger sig ind igennem næsen og ud igennem næsen. Måske er den kølig, luften, eller måske er den varm. Mærk det naturlige flow og rytme, der er for din indånding og din udånding.
følg tempoet, uden at lave om på noget. Mærk, hvordan den fylder dig med liv, den her vejrtrækning, den her energi. Bevæg dig så ud en lille smule igen fra din indre, udad imod området omkring kroppen. Kan du fornemme luften mod din hud? Luften kølig? Er den varm? Kan du fornemme luften, som du ånder ind og ånder ud? Ubesværet og let. Din helt egen rytme. Mærk, hvordan det føles. Ind igennem næsen og ud igennem næsen. Lige så slip på din vejrtrækning et øjeblik. Se, om du kan forestille dig en let scanning ned igennem kroppen. Starter fra toppen af hovedet, bevæger dig ned over dit ansigt, til halsen, til området omkring dine skuldre og armene, ned over overkroppen, ned til underkroppen, og hele vejen ned til dine fødder, centimeter for centimeter. Læg mærke til, hvad du møder undervejs. Hvad det er, der har læret sig i kroppen. Eller hvad det er for følelser eller energier, der bevæger sig rundt i kroppen hos dig lige nu. Er det lethed, spændinger, glæde? Se, om du på din næste udånding kan spænde en anelse mere af og slippe det, som du møder undervejs på den her scanning. Forestil dig, at du til sidst løfter blikket og betragter hele kroppen som en helhed. Mærker kroppen, mærker sindet og mærker din vejrtrækning. Slip så den her scanning for at bevæge din opmærksomhed hen til området omkring dit hjerte. Mærk, hvordan dit hjerte det slår. Mærk rytmen. Observer rytmen sammen med dit åndedræt. Hjerterytmen, den afspejler din livsrytme. Observer, hvordan dit hjerte det arbejder. Mærk hjertet. Mærk forsiden af hjertet. Mærk så bagsiden af hjertet. Fornem med din tilstedeværelse den her mildhed og varme, som lyser ud af området omkring dit hjerte. Forestil dig, at der i hjertet findes en gnist. En flamme, der springer ud af den her gnist, vokser sig stor og stærk. Den favner glæde. Den favner varme. Den favner kærlighed. En flamme, der får dig til at være åben og taknemmelig. Jeg tager imod med taknemmelighed, og jeg elsker ubetinget. Gentag det lille mantra ind i dig selv 3 gange. Jeg tager imod med taknemmelighed, og elsker ubetinget. Et sundt hjerte giver en
rolig krop og et roligt sind. Og flyt nu din opmærksomhed stille og roligt tilbage til dit åndedræt. Næste gang, at du tager en indånding, så tager du en indånding, som varer hele 6 takter. En dyb indånding. På din udånding, så ånder du ud på 8. En indånding på 6, og en udånding på 8. Gør det et par gange for dig selv. Begynd så at gøre dig klar til at komme tilbage til rummet igen. Giv slip på din indre opmærksomhed. Begynd at bevæge sanserne en lille smule længere udad imod rummet. Fordyb din vejrtrækning en lille smule. Bevæg langsomt dine fødder og dine hænder, fingrene, håndledene. Måske er du brug for at strække dig. Bevæge dig en smule med blide, bløde bevægelser. Hvis du er liggende, kan du stille og roligt komme hele vejen op til siden, stadigvæk med lukkede øjne. Samle dine håndflader foran dit hjerte. Handen finder ned mod dine fingerspidser, og lad tommelfingrene pege mod dit hjerte. Lyset i mig hilser på lyset i dig. Namaste.